Hvis jeg ser træt ud, så er det fordi, jeg har været ude og filme Fri for Fordomme hele dagen sammen med udehesten. Nu kommer jeg hjem, jeg har hygget med et par heste, og tænker jeg lige, at jeg vil vise jer de træningsheste, vi har inde den her måned. Vi har nemlig hele 9 stykker. Jeg har 8, og jeg har 1. Og de er helt fantastiske, og de er meget forskellige, og det er derfor, jeg synes, det er lidt sjovt. Først har vi Emmy. Også lidt kaldet Barbie-ponyen, fordi Emmy er en rigtig flot Palomino-pony. Emmy, hun er et tilridning. Emmy der er ikke noget galt med, hun har ikke nogen adfærdsproblemer. Emmy har bare en ejer, som går utrolig meget op i sådan god horsemanship, og som gerne vil have Emmy tilreden bidløst og bareback. Så det er derfor, Emmy er her. Hun har 14 dage nu, og hun stritter og traver med rytter, og hun er bare mega god. Så hvis vi går videre her til den næste hest, så har vi Nikolaj. Jeg er sikker, Nikolaj vil sige hej. Nikolaj, han er i træning. Han er en adfærdscase. Han har kommet til at smide sin ejer lidt af. Nok desværre, fordi han havde ondt i kroppen, men han skulle lære, at det ikke gjorde ondt at gå til ridning. Og Nikolaj har været her 1,5 måned nu, og er i alle gangarter. Og så er han blevet meget mere afslappet under rytter, og begyndt at forstå, at ridning faktisk kan være rigtig sjovt. Så har vi næste levende billede, det er Loke. Hej Loke. Loke er også min træningshest. Loke, han er en, som en af mine hjælpere faktisk lige har købt. Og Loke er der heller ikke sådan noget galt med. Loke skal bare trænes op. Han er gammel dressurhest, som bare ikke har været redden i et par år. Så han skal bare i gang igen. Og han har også været 14 dage, og han klarer det skide godt. Han er så sød. Så har vi Rocky. Rocky er Anjas træningshest. Rocky er her lidt af samme grund som Nikolaj. Han er kommet til at tabe sin ejer lidt, så hun er blevet nervøs for at ride på ham. Og nu er han i gang med træning igen, og det går også mega godt. Han har også været 14 dage, og Anja, hun kører bare derudad. Så har vi smukke Iris her. Iris, hun har været i træning her i 1,5 måned. Iris har ikke rigtig kunne noget, før hun kom. Altså hun har skulle vende sig til alt sådan almindelig håndtering og ja, sådan nogle ting. Og så er hun også i gang med tilridning, og Iris skal skridt med rytter nu. Og det er flot for hende, fordi at hun jo som sagt hun har ikke kunne løfte ben og har svært at blive trukket med og sådan noget. Så har vi Only. Only er også en tilridning. Only er der heller ikke noget galt med. Only er bare raber og meget sensitiv. Only har været her i 1,5 måned nu, og er i alle 3 gangarter med rytter. Har lidt svært ved galoppen, men vi arbejder. Så har vi en tom boks. Der er en, der er rejst hjem. Så har vi Fahesh. Fahesh, han er også araber. Hej skat. Og Fahesh, han er rigtig godt uddannet. Han er 19 år og kan alt muligt sejt. Og han er i gang med at lære pjaffe. Han kan nærmest alt andet på nær pjaff, så det er vi ved at lære. Og Fahesh har også været her 1,5 måned. Det er samme ejer, der har Only derhjemme. Og så har vi Daffy. Daffy har været her i 1 måned. Lidt over 1 måned. Hej. Og Daffy her, fordi at hun kom til at løbe sin ejer ned. Daffy er kun lige blevet 3 år, så hun er ikke i tilridning. Daffy var lidt på opdragelsescamp for at lære, at når man bliver nervøs, så skal man ikke løbe mennesker ned, og man skal ikke stikke af. Man skal faktisk lige prøve at trække vejret. Og den sidste og 9. hest, han står her. Det er Prins. Hej Prins. Prins er også en adfærdscase. Han er her, fordi at, han er ret nervøs. I kan også se bare, det jeg holder kameraet, så han er lidt mærkeligt. Han har været ret nervøs og utrolig bagsky. Så ejerne, de gange de har prøvet at ride ham, der er de simpelthen flået af for fuld musik. Og Prins, han har været her i 14 dage nu. Yeah. Og er så langt nu, at jeg kan gå rundt med ham, hvor han har en præsending på ryggen, hvilket er ret stort for ham, fordi han synes, at sådan nogle ting er meget farlige. Så det er altså lige Prins. Så det var bare lige et lille udvalg af de heste, vi har i den her måned i hvert fald. Et hemmeligt sted i Danmark, ikke Sara? Jo. Sara, hun ser helt vildt prof ud der bagved. Du ligner sådan en diva. Jeg bliver kørt. Ja. Kør mig. I Audi'en. Kør mig. Ja, i Audi'en. Ja. Forward bitches. Yes. Jeg står lige en halv time med. Men, var det en asti? Ja, jeg har taget panje med. Hvad fanden? Vi skal sgu da fejre. Vi er på vej at filme Fri for Fordomme. Ja. I dag er det køresporten, der står for tur. Og vi glæder os. Filmer, altså, jeg tror bare ikke, jeg vidste det. Marie siger, du skal filme, når vi kommer broen. Nå, det er hemmeligt sted i Danmark, men her er en bro, det er det, vi vil sige. Og vand. Kan I gætte, hvor vi er? Ja, I må godt give et gæt, nu man gerne. Nå, hvad er du ved at sige så?
Jamen, jeg vidste bare ikke, at jeg skulle snakke så meget på din blog. Det synes jeg. Du er verden. Også fordi, at du har halvdelen af dit ansigt og bare hele. Du er verden nu. Velkommen til Camillas blog. Ja, godt så. Kom. Camilla er lige nu i en bil på vej til et langt land. Nej, godt ud. Ej, okay. Vi skal bare... Okay, vi er på vej til Langeland. Fint nok, vi siger det. Vi siger det. Vi er på vej til Langeland, okay? Fint. Nu har jeg sagt det, ikke? Ikke, Sara? Hun sidder og drikker Asti, jeg. Er du drikker Asti? Nej, du gør det. Hun sidder og drikker, er det Jeg kan Sprite? godt lide Marie oprigtigt bliver. Nej, det er faktisk bare vand. Nå, Marie bliver nervøs. Jeg er lige ved at Så er vi sådan to fulde unger, der bare skal ud og køre. Jeg lavede sidste gang, hvis Marie var hårdt nok at holde styr på. Så fandt man ikke også af sprit i blodet. Jeg synes, det er så pænt ud. Jeg synes, det er lidt irriterende. Jeg synes, det ser så pænt ud, når du sidder der. Jeg skal sidde og filme Marie ind i skærmen. Ja, det kan jeg bedre lide. Hvorfor filmer du dig selv? Det er din blog, mand. Nej, det er ikke min vlog, det er din vlog. Du er gæstestjernen. Kæmpe arme. Tak, dans. Jeg har kæmpe arme. Guns. Nå, jeg skrider igen. Nej, Nå, bare okay. fortæl lidt om dit liv. Hvad har der været, Camilla? Den har sgu været meget god. Så har faldet en hest i dag. Faldt din hest. Ja, så har faldet en af mine heste i dag. Fordi Camilla, hun havde ondt i røven over, at jeg aldrig falder af. Ja, præcis. Så jeg Den er synes, tilredet. jeg skulle lige hjælpe hende. Den er, det er faktisk. Bare sæt den i trav. Ja, bare gør det. Bare rid. Bare spark til den. Nej, det gik så fint. Lad en lille kold. Og så har Jeg fik Malte... det ikke på film, det var. Nej, det er faktisk ikke ærgerligt over. Jeg følte faktisk, at han hoppede højt. Ja, hvor filmede du, ikke? Jeg var lidt stolt af mig selv lige der et øjeblik. Og så har vi... Malte har stylet, så det var han god til. Med vilje. Med vilje. Ja, med vilje. Det er en god del af det. Ja, og Dino har vippet med vilje også. Ollebolle. Og Oliver, han er også med. Og Effie. Ja, de var søde. Det var det bedste skud. Det var det bedste skud. Fuck den der hest, der stylede. Altså, det er lort. Og Sara, der redde rundt på en hest, det er også ligegyldigt. Men der var en hest, som stod foran noget græs og lavede ingenting. Og det var det bedste skud, siger Marie. Det var bare fordi, det var så pænt. Det var et pænt skud. Nå, nu gider jeg ikke snakke mere. Det var også dig, langt. Jeg er til at snakke. Hej. Hej, Anne. Det er lige ude og galopere med Only. Se, Only sød. Se, for hæser sød. Ja. Brokker du dig inde på kamera? Ja, rocker om året, kører hurtigt. Over et punkt. Nej, det er også for dårligt. Dumme taxichauffør. Ja. Only, du er så Pas god. på godt på vores vej, ikke også? Ja, så god. Hun er så smuk. Så smuk. Det er du også for hæs. Ja, du er også smuk. Lige nu, der holder jeg en lille pause. I kan måske fornemme, at jeg er rimelig rød. Det er, og jeg har faktisk, jeg ved ikke, om I kan se det, jeg har faktisk blevet solbrændt, så jeg bløder i ørerne. Det er simpelthen, fordi jeg er så solbrændt, så ja, det er lidt træls. Så nu lå jeg lige og ordnede lidt firma-ting. Jeg har bestilt noget foder og lidt forskelligt. Det er jeg faktisk stadigvæk lidt i gang med, derfor de kigger på computeren. Men det jeg vil fortælle jer, det var, at min nyeste projekthest er på vej. Og den får jeg se lige om lidt. Det er en fjordhest, som skulle have lidt sådan ridemæssige problemer med at være lidt stærk og sådan nogle ting. Hvilket jo jeg før har oplevet med fjordheste, så nu skal han forhåbentlig være her i noget tid, og så skal han nok ud og finde sit nye hjem. Men I kan se en lille video af ham, når han nu er ankommet. Jeg har ikke filmet noget nu, jeg er meget spændt på at se ham, så nu må vi se, hvad han er for en. The back and forth, the tug of war. When we push away, we fall back in. No more half of me, I need all of you. I won't say